nu sidder vi i bilen. Kursen er lagt, vi kører lille nørdestilen. Så er det sagt, vi vil ud og se på dyr og på hvordan det kan være, at de er så seje. Måske der noget vi kan lære. Hvor går turen hen, jeg ved det ikke. Der skal bare være lang vej hjem. Yeah, yeah. Vi kører ind til vejen ind, og der er ingen der kan stoppe to. Nørdlinge vinder. Yeah, yeah. I dag skal vi ud og se på heste, så vi er taget ud på en rideskole. Hesten er et stort dyr, og der er faktisk mange, der er bange for dem, men det er der ingen grund til at være. Kom, så går vi ind. Det er mega spændende, det her. Det er simpelthen så spændende. Som hestverden er så fascinerende. Ej, Martin og Ketil, hvad laver I her? Hej, vi leger igen lort. Nå, men hvad for en lort har I så fundet? Vi har fundet hestelort. Det hedder faktisk ikke hestelort, det hedder hestepærer. Nu er vi så kommet på rideskolen, og det er herinde, I gemmer hesten. Kom. Nå, ej, den er sød. Hej, må vi få lov til at prøve at stille din hest? Ja. Du skal bare stille den langs hården. Okay. Den her? Ja. Og når jeg striler min pony, så bliver den så blank og sort. Så svinger jeg mig i sadlen. Nå Marie, hvem af jer skal så ud og ride? Altså, det vil jeg jo rigtig gerne. Det vil jeg også gerne. Vi slår om det. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Sten, Jeg er en glad lille cowboy fra Texas prærieland. At ride og kaste med lasso er det jeg allerbedst kan. Jubilæ, jubilæ er det jeg allerbedst kan. Og når jeg striler min pony, så bliver den så blank og sort. Så svinger jeg mig i sadlen og rider langt, langt bort. Jubilæ, jubilæ, og rider langt, langt bort. Så griber jeg om min skyder og skyder. Tusind tak for hjælpen. Velkommen. Mange tak, det var meget spændende. Så, nu skal vi hjem med dig. Det skal vi godt nok, ja. Feed the horse, yum yum. Feed the horse, yum yum. Feed the horse, yum yum. Feed the horse, feed the horse, feed the horse, yum yum. Synes du ikke, det var sjovt i dag, Jeppe? Jo, det har været rigtig sjovt i dag, Marie. Vi ses næste gang. Hej, hej. Hej, hej. Nå Marie, hvem er skal så ud og ride? Det vil jeg gerne. Anne Mette. Og vi er